så går vi i gang med at spille Savage Lands. Det er et lidt specielt spil. Det minder lidt om Skyrim på en måde, men lad os lige se. Jeg har lidt svært ved at komme i gang. Ja, den første ting er, at det er vildt svært at bygge kister, så jeg har været nødt til at smide alle tingene på jorden. Og her kan man så se af mig selv. Det er fantastisk. Fordi der kom nogle ulve og slog mig ihjel. Men nu skal vi prøve at se, om vi ikke kan få bygget noget tøj til min mand, fordi han har faktisk ingen tøj på. For at kunne gøre det, så skal man ud og hente nogle bær. Jeg har masser af læder. Det skal bare lige laves om. Det er sådan, når man løber rundt uden tøj på ude herude i det kulden her, så mister man rimelig hurtigt varme. Herover kan man så se nogle vilde svin, og de er heldigvis ikke farlige, det troede jeg bare til at starte med. Men til gengæld, ulve skal man virkelig passe på, hvis man ikke har noget rustning på, nogen som helst andre. Er det en ny by, eller hvad betyder det Evil Lord Krull? Det er nok ikke helt godt. Ham derovre, ham tror jeg bare ville være i fred. Vi ender her varme en gang. Og slap det af.
egentlig ikke noget mod kaniner, og de skal også bare have det fint. Til gengæld er ulvene, de er en pinsel. Som den er lidt farligere. Eller måske virkelig er den nok farlig. Det virker lidt fjollet, men man kan lave et skjold, men man kan ikke lave noget tøj. Ja, det er sådan det her spil, jo tættere man kommer på midten af øen, jo sværere skulle det blive. Der er ikke rigtig sådan noget kort, jeg kan ikke lige gennemskue om øen, den er sådan rundt eller hvad den er. Så ved jeg faktisk ikke helt, hvor jeg er henne.